Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Brug Facebook, Twitter, e-mail. Velkommen til. Goddag derude. Jeg hedder Per Værs, og jeg har på en eller anden mærkelig måde kommet til at sige ja til at sidde i den her stol. i næste 45 minutter, og tale uafbrudt. Der er kun ordene imellem os, og øh, hej til jer derude. Nogle kigger med på YouTube, nogle kigger med på DK4. Nogle stiller spørgsmål på Facebook, Nogen stiller spørgsmål på Twitter. Man kan ringe herind, og øh, jeg svarer så godt jeg kan. Det første spørgsmål er fra Stine. Hvorfor valgte du at hedde Pervers? Det er et rigtig godt spørgsmål, som jeg har svaret på rigtig mange gange, fordi det er der godt nok mange, der har undret sig Det oplagte nemme svar er, at det er en tradition inden for hiphop, at man vælger et kunstnernavn, som lidt ligesom et superhelte-navn, som så på en eller anden måde bliver en maske eller et alias, som har lidt mere farve end ens døbenavn. Og øh, det valgte jeg selvfølgelig også, og øh, jeg kan lige så godt starte med at være ærlig, det er vist øh, <laughs> den bedste taktik i det her program. Og øh, mit første rap -navn, som jeg kunne hedde i ganske få måneder, det var Pickup P. Den lavede lige stort øjeblik, og øh, grunden til, at jeg valgte at kalde mig det, det var fordi, at øh, det havde en dobbelt betydning. Det er sådan noget, jeg godt kan lide. Ting, der kan betyde mere end en ting. Så... Øh, <clears throat> Øh, og øh, der var dobbelt betydning så, at en pick-up, det var ligesom både en pick-up i en øh, rille på en gramofonplade, den lavede musik, og den var meget steady, den kørte altid samme tempo, men en pick-up kunne også være en øh, bil jo, som var kraftfuld. <laughs> så det var den dårlige grund til, at jeg havde det øh, det første kort stykke tid. Og øh, så kan jeg huske øh, til min øh, farfars 60-års fødselsdag, der slog det mig pludselig, at øh, at jeg skulle hedde Per Vers. Og øh, det opfyldte nogle øh, ting, jeg godt kunne lide. Jeg var 13 år på det tidspunkt. Det betød øh, mere end én ting. Det kunne misforstås. Jeg tror faktisk, at øh, en vigtig del af det, det var, at, øh, det tror jeg ikke, jeg tænker som 13-årig, men jeg tror, at det faktisk var en del, der kørte ubevidst op i min hjerne, at jeg ville gerne have noget, der skabte nogle, noget forvirring eller nogle øh, forkerte signaler, som jeg så kunne modbevise. Øh, og øh, hvis man kigger i ordbogen, så betyder... Pervers, altså at være perverteret. Det betyder faktisk ikke nødvendigvis, at øh, man dyrker sex med gæder og gerne flere på en gang. Det betyder bare, at man adskiller sig fra normen. Og øh, det var det, jeg gerne ville med min musik. Alle de hiphop-idoler, jeg havde, de øh, skilte sig ud fra normen. De var ikke øh, popidoler, de var et alternativ til det mest populære. Og øh, det vil jeg også gerne være. Så øh, derfor synes jeg, at øh, Pervers var et øh, fantastisk navn. Og stadigvæk, hver eneste gang, at jeg er ude, øhm, og er i nogle situationer, hvor man kan stille mig spørgsmål, så er der nogen, der spørger, om det er, er det, ved du godt, at det betyder pervers, hvis man læser det hurtigt? Er det noget, du er født? Og nej, herre og fru Værs valgte altså ikke at få en dreng, der hedder Per. Så. Det var først spørgsmål, først svar. Så er vi i gang, mand! Yeah! Mikkel spørger, hvad er det bedste rim, du nogensinde har lavet, og i hvilken sammenhæng var det? Det er med et utsagt spørgsmål, Mikkel. Og øh, det er så noget jeg ikke kan fremkalde lige her nu og komme med et eksempel. Jeg har måske lavet 200 sange som er udgivet, og der er jo ret mange ord i dem alle sammen. Der er måske, øh, der er ikke 1000 ord i en raptekst, hvor der kun er 100 i en poptekst. Det var lige noget jeg freestyle Det kan vi godt snakke videre om bagefter, om det nu er rigtigt. Øhm, sådan rent statistisk. Men der er i hvert fald rigtig mange linjer i en normal rap sang, Så derfor har jeg jo lavet rigtig mange af slagsen. Og øh, cliché når man bliver spurgt øh, som øh, stor popstjerne, hvilken øh, sang kan du bedst lide af dem, du har lavet? Eller hvilken øh, plade kan du bedst lide af dem, du har lavet? Så svarer folk altid, ja, men de er jo som mine børn. Dem kan man jo ikke vælge imellem. Og øh, nu bliver du så endnu mere specifik og... Øh, jeg vil faktisk komme med et lidt undvigende politikeragtigt svar, som øh, vil være, dem alle sammen, i det øjeblik, jeg skrev dem, der har de givet mega meget mening for mig. Og nogen har så været meget langtidsholdbare, og øh, dem kan jeg få optur på, når jeg læser dem igen. Øh, nu har jeg været i gang i så mange år, at jeg faktisk øh, ikke altid kan huske de første ting, jeg skrev. Og de allerførste ting, de er selvfølgelig forfærdelige. Øh, men på et eller andet tidspunkt begynder det jo sådan nogenlunde at give mening, og nogle af de ting er røget ud af harddisken igen, og så kan jeg godt gå tilbage og sige, åh, oh, jeg kunne faktisk endda med nogle af de ting, jeg stadigvæk rapper live til koncerter, der kan jeg godt gå tilbage og så lige nærstudere teksten, og så komme i tanke om, at Hov, det rimer sgu da også inde i linjen. Det her står jeg og laver live uden at tænke over, og det er jo så også lidt skræmmende, at man kan overse den slags, og det viser så også måske, hvor mange der fanger det af modtagerne. Og udover det, så er der jo det her med, at jeg improviserer rigtig meget. Og øh, hver eneste gang, jeg er ude, laver en eller to sange, som jeg aldrig kommer til at lave igen, ud fra folks inputs. Og der er jo også ting der, som rammer rigtigt. Der er nogle ting, der rammer ved siden af, og der er nogle ting, der rammer, rammer den lige røven, som John Fox i 92. Og øh, dem kan jeg ikke huske. De kommer til mig hurtigt, og de forsvinder lige så hurtigt igen. Så jeg kan måske have nogle vage minder om, hvornår... Der var en situation, hvor folk gik rigtig meget mok, og hvor jeg gik af scene med en god følelse, men hvad det konkret har været for, for nogle rim og linjer, der var skyld i det, det er for længst væk igen. Så det var mit undvigende svar på det, Mikkel. Lars spørger, hvis du ikke var rapper, hvad ville du så lave? Og øh, jeg havde jo aldrig nogensinde regnet med, at jeg kunne leve af noget så mærkeligt, noget så øh, eksotisk, noget så unødvendigt og ikke produktivt og ukonkret, som at lave tekster og sige ting i en mikrofon og rejse rundt med det. Så jeg kan kun sige, at jeg på samme tid har været pinligt bevidst om, at det her det er ikke en levevej. Lige indtil, at det modsatte så blev bevist til min egen store overraskelse. Og så samtidig kan jeg jo se øh, i min ungdom, at jeg sådan set valgte en hel masse ting ud fra at hvis ikke jeg kunne blive rapper på, på fuld tid, og det kunne man jo ikke fordi jeg kunne jo se selv de mest populære rapper i Danmark på det tidspunkt jamen de var professionelle i en sæson lige den sæson hvor de havde deres allermest populære skive eller hit, så kunne de tage på et kæmpe turné, men allerede året efter så skulle de jo tilbage og have deres 9-4 men selvom at jeg havde ligesom sagde til mig selv at det var umuligt, så, så tog jeg en masse valg som på en eller anden måde, alt sammen gik i retning af, jamen, du bliver det en gang. Og hvis ikke du bliver det, så tog jeg nogle valg, som i hvert fald gjorde, at jeg kunne lave noget, der var i familie med det, som jeg brændte for og godt kunne lide, nemlig at skrive tekster og fordybe mig i ord. Så det tætteste, jeg kunne finde på, ligesom da jeg var færdig med gymnasiet, det var at tage på Uni og lave noget med litteratur. Så jeg studerede Nordisk Sprog og litteratur hed det, på Aarhus Universitet. Og hvis alt var gået galt, så var jeg faktisk gået hen og blevet gymnasielærer på den konto. Men jeg kom ikke så langt, fordi jeg spillede jo koncerter hver eneste weekend, og det betød, at der ikke var så mange timer til overs til bøgerne, som der skulle have været. Og sådan havde jeg også i gymnasiet, og det gik rigtig godt i gymnasiet. Det gik jo så godt, at jeg tænkte, at jeg passede nok godt ind på universitetet, og så gik det rigtig, rigtig dårligt. Og ved hjælp af en hel masse tilfældigheder, jamen så endte jeg med at tage til København, ikke fordi, at jeg lige pludselig havde fået et kæmpe hit, men fordi, at jeg fik et tilbud om at arbejde for nogen, der arrangerede koncerter, blandt andet arrangerede nogle af de her rap-konkurrencer, som jeg selv havde stillet op i som helt ung, og så var jeg i København, og så arbejdede jeg på en eller anden måde i musikbranchen, og fik nogle erfaringer der, og så gik der to år, og så endte jeg så med at og lave det, som jeg stadigvæk har mega optog over. Så det knast, svar, det er gymnasielærer. Ideelt set. Måske var jeg bare blevet gadefejer, eller alkoholiker, eller dybt deprimeret. Maja spørger. Hvad er det bedste karriereråd, du har fået? Er der nogensinde nogen, der rigtig for alvor har givet mig råd om min karriere? Jeg synes jo bare, at jeg har øh, fulgt min egen vej og øh, givet den gas med det, jeg havde lyst til. Selvfølgelig har jeg fået rigtig mange små råd hen ad vejen og vejledning og fået rigtig, rigtig meget hjælp. Altså hvis man skal arrangere en turné, eller hvis man skal lave en plade, eller på anden måde gerne vil ud med det, som sådan er et øh, fuldstændig... Enmandsfirma i sin inderste kerne, jamen, så har jeg jo øh, 30 mennesker indover, der laver et eller andet på pladen, eller 8 mennesker, der arbejder med forskellige ting, når, øh, når livekoncerten skal arrangeres. Så, så på den måde, så sparer jeg jo med rigtig mange forskellige mennesker. Men det bedste karriereråd, jeg nogensinde har fået, jeg får måske lyst til at give øh, Oscar'en til min far, som egentlig bare øh, altid har støttet mig, og øh, jeg kommer i tanke om, hvor fantastisk det egentlig var, at, at, at ringe hjem og sige, øh, ved du hvad far mand, jeg øh, dropper ud af uni, fordi øh, det skal sgu være rigtig musik, som, øh, som får mig op af stedet og øh, kan give mig benzin i blod, til at, at bruge de der 16 timer i døgnet, som, som det kræver, og det, det gjorde studiet altså ikke, hvor han bare sagde, jeg er sikker på, at du har, Valgt rigtigt, fordi du er den eneste, der kan mærke det. Så det er det bedste karriereråd. Du har valgt rigtigt, fordi det er kun dig, der kan mærke det. Allan spørger, hvilken anden dansk rapper ville du helst være, hvis ikke jeg var mig selv? Og hvorfor? Wow. Der har jeg måske lyst til at sige til Allan, at det er næsten et trickspørgsmål, fordi hvis jeg skal sådan tænke på de idealer, jeg har omkring... Musik i det hele taget, og hiphop i særdeleshed, så er det det her med at være sig selv, og øh, på en eller anden måde fuldstændig stå ved sine egne fejl og mangler og grimme sider, og samtidig ture øh, blæse de gode sider op, uden at være generet eller jandelovsagtig omkring det. Det handler virkelig, virkelig meget om at kigge på, hvem man er, og være stolt af det, og samtidig kunne tage piss på det fordi vi kan jo ikke selv bestemme, hvem vi er. Og øh, det her med at have idoler, det var noget, jeg helt fra starten af, ligesom modsat alle mine klassekammerater. jamen så, så sagde jeg, jeg har ikke nogen idoler. Fordi jeg vil ikke efterligne nogen. Hvis man efterligner nogen, så er man en wannabe, og det er det værste, man kan være. Øhm, så jeg havde sådan en, en helt tidlig periode, ligesom inden at jeg fandt ud af, at der var noget, der hed hiphop, hvor jeg var 12, jamen der tog jeg de her øh, ungdomsbladet, og øh, ukritisk hang øh, plakater op af alle mulige øh, stjerner, som jeg faktisk ikke rigtig vidste, hvem var. Jeg kendte ikke deres musik, men jeg hang dem op, fordi det så godt og teenage ud. Men så snart jeg fandt ud af, at der var noget, der hed hiphop, og begyndte at dyrke det, jamen så var det meget det her med, øh, med at være stolt af, hvem man er, og ikke prøve at efterligne nogen som helst. Så på den måde har jeg aldrig rigtig ønsket at være en anden rapper. Nogensinde man kan nævne alle amerikanske rapper der var hotte i 1989, fordi jeg fandt ud af, at det var det her, der var det fedeste musik i verden. Fuck Mozart, det er nu musikhistorien piker. Det gjorde jeg i efteråret 1989, da Danmarks første live øh, national udsendte radioprogram kom med rapmusik. Det hed Mondays Hip Hop med DJ Soulshock. Så alt det, han spillede i det sidste kvartal af 1989, de var selvfølgelig min helte, og øh, efter det fandt jeg ud af, at MC Einer, han rent faktisk gjorde det på dansk, så blev MC Einer min helte, men det betyder jo ikke, at jeg gerne vil være ham. Lige nu har jeg helt sikkert en masse øh, youths derude, som øh, jeg synes gør det sindssygt godt. Jeg havde en periode, hvor at, øh, at jeg tænkte, hey mand, hvad fanden sker der? Alle dem, øh, som jeg synes er gode rapper i Danmark, de, øh, de er sgu over 30, ligesom mig. Altså, Hvornår kommer der en ny generation? Og det gjorde der så for fem år siden, der væltede det lige pludselig ud. Jeg ved ikke, hvad der var i grundvandet det år. Om øh, det var noget Tjernobyl-halvøj, der kom øh, med gudenåen, med 25 års forsinkelse, eller hvad fanden det var. Men lige pludselig så virkede det som om, at der var en hel generation, der pludselig havde talent og kunne mod og fik deres ting ud. Måske var det bare fordi, at øh, de sociale medier var modne til, at de ikke behøvede at blive opdaget af nogle pladserskabsfolk, som jo altid er bagefter, men de sendte det bare ud selv, og det havde jeg mega, mega, mega stor optur over. Og nogle af dem, som, som gør det allerbedst lige nu, i min bog, er faktisk også nogle af dem, der er allermest populære. Det er jo sindssygt. Altså, uh, ukendte kunstnere, Sivas, det er folk, som uh, fylder store steder. Og jeg plejer altså altid at synes, at sådan det kommercielle musik, jamen, det er på en eller anden måde det, der er mindst spændende. Men lige nu, der er jeg altså rimelig meget i tråd med, hvad, hvad ungdommen derude laver, og ungdommen godt kan lide. Så, så det er to navne, jeg helt klart vil nævne, som er øh, rigtig, rigtig fede, men det betyder jo ikke, at jeg kan være dem. Så vil jeg måske gerne lave noget sammen med dem, men jeg vil ikke være dem. Næste spørgsmål. Er der emner, du ikke kan, skråstrej vil skrive om? Der vil jeg sige det hurtige svar, det er nej. Nej, det kan godt være, at jeg ikke kan. Men det er garanteret dem, man ikke kan skrive om, man rigtig gerne vil skrive om. Det er jo noget med, at at ting kan stå som en stor udfordring for en. Og øh, at det er de tekster, som har været sværest at skrive, som har været længst undervejs, som er blevet skrevet om flest gange, som på en eller anden måde står ens hjerte nærmest. Og øh, jeg har haft et par stykker af Slagsen, synes jeg, øh, på de sidste par plader, jeg har udgivet, hvor det virkelig har været en lang fødsel. Men det var noget, jeg ville. Og øh, det er et nummer, som... Øh, det var midt i julenat, som er sådan min omskrivning af juleevangeliet, som er et eller andet horribelt antal takters uh, uafbrudt rap, et eller andet over 100 takter, det er fem minutter, der er ikke noget omkvæd, øh, hvor at jeg prøver at forestille mig, hvordan det ville være, hvis uh, vor Herre Jesu Kristi Frelser blev beamet ned midt i København i uh, 2015, var det jo så. Og uh, den var svær at få til at hænge sammen, fordi det er mange takter, det er ikke bare freestyle der er ud af, hvor der ikke behøver at være sammenhæng mellem linjer linje A og B, at det skal bare lyde godt, og det skal bare flyde godt hen over beatet, og det er bare nogle linjer om at drikke bare eller fan. Det skulle altså være en lille film, som blev, blev fyret af i dag. Så der kan man sige, der er man over i noget, hvor at man siger, at det kan man ikke skrive om, fordi det er fandme svært at få til at give mening. Og så bliver jeg bare ved. Og så går der over to år, fra jeg får ideen til jeg har den færdige tekst. Så det er sådan et, øh, et eksempel på, at jeg godt kan tænde på at lave de her benspænd for mig selv. Øhm, det vildeste eksempel på den konto var at prøve at beskrive den gang, hvor at jeg oplevede, at øh, vi fik en ufrivillig abort. Og det er svære ting, det er nære ting, det er meget følelsesfuldt. Hvordan siger man det uden, at det bliver rent tudefjæs, uden at det bare bliver rent sentimentalt? Og der viste sig så, at jeg helt tilfældigt kunne få fat i nogle liveoptagelser, hvor hvor jeg freestylede om det. Midt i processen, hvor vi troede, at det rent faktisk ville gå godt, så hoppede jeg ned på en bar, det var i Spanien. Vi var nede og spille for nogle danskere i Spanien, og snakkede glædestrålende om, at mit barn har det godt, og om seks måneder skal jeg blive far. Og det var en live vi kunne flette ind midt i nummeret, og så kunne jeg slutte af med... En liveoptagelse af den første koncert, jeg lavede efter, at vi ligesom var blevet klar over, at øh, det ikke blev til noget. Det aller, aller første spørgsmål, jeg så får fra, eller det første stikord, jeg får fra en øh, publikum, det er så af alle odds, at hun beder mig om at ønske veninden til lykke, fordi hun skal være mor. Og så kommer jeg jo til at rappe om alt det her, jeg har været igennem. Og de to liveoptagelser kan jeg så flette sammen i det her nummer, der igen bliver rigtig, rigtig langt og ikke rigtig har noget omkvæd. Og sådan noget. Øhm, og det igen i kategorien, det kan man ikke skrive om. Fordi det er svært, og fordi det er den kategori, så kommer det over i, det vil jeg ikke skrive om, fordi det kan ligesom bare blive mig, der er ked af det på en kornig måde, og man vil jo ikke flæbe offentligt, og hvordan tager man de der ting, hvor der virkelig er meget på spil, og hvor man virkelig har været dybt nede og fået det serveret, på en måde, så det ikke bare bliver ja, rent tudefjes, vil jeg kalde det, i mangel af et bedre dækkende udtryk. Og øh, der vil tilfælde, så det, det hjalp mig ligesom på vej. Men altså, det er noget, man kan snakke om rigtig længe med hensyn til selvcensur, fordi jeg er et meget åbent menneske, jeg får idéer hele tiden, og jeg øh, forfølger selvfølgelig kun 1% af de mange idéer, der ligesom kommer ind, og det kunne være sjovt at skrive om, det kunne være sjovt at skrive om, det er der ikke nogen, der har skrevet om længe og så ryger de ud i systemet igen, fordi der ikke kommer nogen konkrete idéer på, hvordan man så kan beskrive det her emne, eller den her fede vinkel, som jeg på en eller anden måde kan se op i hovedet. Så der, ja, det rigtige svar det er, ja, der er rigtig meget, jeg ikke kan finde ud at skrive om. Og ja, der er rigtig meget, jeg ikke vil skrive om, fordi jeg ikke kan finde de rigtige ord for det. Yep. Hvem i hele verden vil du helst lave musik i fællesskab med? Spørger Rikke. Jamen, øh, der tror jeg endnu en gang, jeg vil hoppe forbi øh, sådan de nemme svar og sige, jamen jeg vil rigtig gerne have lavet med David Bowie øh, eller James Brown. Fordi selvfølgelig har jeg sindssygt mange helte, som det vil være dybt urealistisk, nogensinde at lave noget med, øh, især når de døde. Så er det nemlig svært. Og jeg vil aldrig nogensinde tilgive mig for, at mit største musikalske idol, James Brown, spillede i Amma Bio, som er ganske, ganske få minutters cykeltur fra mit hjem. Og jeg så det ikke, fordi at jeg havde købt billetter til Placido Domingo, og mig og fru Vers havde aldrig set opera. Og så tog jeg fru Vers ned til Placido Domingo, røvkedelig opera, hårde havestole, det regnede på en græsplæne i Esbjerg, mens James Brown spillede lige ved siden af mig. Øhm så der er meget, man kan fortryde, og man kan henføre til sådan nogle øh, store, øh, gudagtige, døde idoler. Og det synes jeg egentlig er lidt plat. Øh, jeg vil hellere sige, at jeg kan rigtig godt lide at arbejde sammen med folk, fordi de andre kan noget, jeg ikke kan. Og hvis de føler, at jeg kan noget, som de ikke kan, jamen så kan man befrugte hinanden. No homo. Og øh, i starten ville jeg nok have sagt, at øh, andre rapper. Øh, de første mange år, der var det fedeste for mig, det var ligesom du ved, jeg var hele tiden i rapunderskud. Jeg ville gerne have noget mere øh, rap i, øh, i blodårene. Det var en kanyle, jeg prøvede at, at lave med håndtegnet her. Øhm, så der var det fedeste ligesom at komme til undergrunds Hip Hop Jam, og så var der bare otte mere eller mindre identiske rapkoncerter lige efter hinanden. Men på et eller andet tidspunkt, så øh, fik jeg mere og mere lyst til at arbejde sammen med folk fra andre genrer af musik og også øh, andre udøvende kunstnere, som lavede andet end musik, fordi øh, jamen, jeg kan skrive en tekst, jeg kan rappe den, og øh, hvis jeg gør det sammen med fem breakdancere, eller fire operasanger eller hvad det nu måtte være, jamen, så har jeg noget jeg kan, som de ikke kan og omvendt, og øh, så kan jeg sætte ord på deres øh, dansetrin for eksempel de kan illustrere, de kan give noget power til hele showet, som min vokal ikke kan. Så jeg elsker at lave det, man med et rimelig hæsligt ord kalder crossover. Altså at man laver noget med andre genre eller, eller helt andre udtryksformer. Og så bliver der spurgt. <laughs> kunne du tænke dig at være dommer i X-Factor? Nej, det kunne jeg ikke. Øh... Musik er ikke en konkurrence, det er ligegyldigt hvor meget konkurrenceelement, man prøver at putte i det. Jeg kommer selv ud af en battle-tradition, som jo er der, hvor man ligesom tager konkurrencementaliteten, som på en eller anden måde er og har været sådan en kæmpe drivkraft inden for hiphop. Og der prøver man ligesom at mime at det at stå og få sine tanker gennem øh, hovedkanalet, ned i en mikrofon, ud til folk, at det ikke er en kunstform, men at det er en konkurrence. Fordi man ligesom har nogle regler. Der står øh, to rapper over for hinanden, og så battler man, og det man så konkurrerer om, det er publikums gunst. Og det er også fedt. Det er super fedt, og det er super underholdende. Men øh, faktum er, at det også jo er mega begrænsende, når man på en eller anden måde godt ved, hvordan, her, hvordan den her aften den ender. Vi har 16 rapper for eksempel, som stiller op i en cop og de følger alle sammen det samme format. Det er rigtig, rigtig svært, hvis det talent, som man ser i de her konkurrencer, at de bliver sluppet løs og ikke behøver følge et, øh, et fastlagt format. Det kan jeg rigtig godt lide. Så bliver det til kunst i stedet for konkurrence. Og det samme med øh, X-Factor... Øh, det synes jeg jo spiller rigtig, rigtig meget på, hvad skal man sige, identifikation. At man stiller nogle mennesker op, som hver især repræsenterer en eller anden mennesketype, og så kan man så identificere sig med hende, der har den alder, eller ham, der har den hudfarve, eller de to, der passer sammen på den måde, og lave sådan en en-til-en-bevægelse ind i fjernsynet. Øh, og det er meget, meget højere grad den personlige identifikation, det handler om, end at det handler om selve musikken. Vi vil hellere se på nogle spændende mennesker med en spændende baggrund og en spændende forhistorie, der synger middelmådigt eller halvdårligt, end vi vil se på nogen, der er blanke, men som synger helt fantastisk. Og der har jeg det så sådan, jeg vil faktisk gerne se på den blanke side. Altså dem, som ikke har fortalt noget om, hvem de er, som personer, men som udtrykker det gennem deres sang udelukkende. Og der handler x faktor bare om noget helt, helt andet. Og man er, man er forelsket i den der tanke om amatørerne. Det kunne være mig, det kunne jeg også gøre, men det kan jeg så lige nøjagtigt ikke alligevel. De er lige lidt bedre, men jeg kan stadigvæk sætte mig i deres sko. Hvis øh, alle sang som Adele, eller en eller anden, anden som er rigtig god til at synge, så vil jeg ikke kunne øh, identificere mig med det, fordi så er det for langt væk fra mig som privatperson. Det er tydeligvis en, der har et gudsgivende talent, øh, som har øvet sig øh, hver eneste dag, siden hun var seks. Jeg vil hellere se på nogen, der er nede i niveau, og, og så kan jeg identificere mig med det. Og det synes jeg er svært. Jeg synes, det er svært at, at, at acceptere den præmis, øh, at folk bliver kastet ud fra andet end talent, at de bliver kastet i nogle bestemte roller, de, man laver en dramaturgi i hvert program, som skal følges. Øh, folk flipper ud over, at Danmarks Radio ikke vil offentliggøre, hvor mange stemmer de forskellige øh, deltagere har fået, og tænker, det betyder nok, at de har aftalt øh, internt, hvem der skal vinde, og det er nok snyd. Gud, det er da ej snyd. Det er da selvfølgelig fordi, at der nogle gange er nogen, der er klart bedre end de andre, og for mange flere stemmer end alle de andre til sammen lige fra starten af. Men det må vi ikke vide, fordi så mister vi dramaturgien i serien. Der er en masse fortællespor, der skal følges ligegyldigt hvad, og der bliver de her mennesker, der ligner hovedpersoner, jo rent faktisk statister. Ja, de rigtige hovedpersoner, det er jo dommerne. Det er jo dem, der vender tilbage. Og øh, ja, jeg synes sådan set, at der, der er lidt for mange uklarheder eller ting, man ikke kan være 100% ærlig omkring, og Blackman, han prøver ligesom at, at, at bryde igennem den der fjerde væg omkring alle de spilleregler, der kører i konkurrencen, men jeg kan stadigvæk ikke helt forbinde mig med det, så det bliver et rimelig klart nej. Hvilke tre danske rappere kunne du tænke dig at lave et albumprojekt med? Hey, mand. Jeg har nævnt to, jeg synes er rigtig gode. Jeg har min marker B. som jeg har lavet en masse med. Det er også en fyr, som... Jeg rigtig godt kan lide både personligt og på mikrofonen, og vi tænker i høj grad på samme måde. Så han kunne også være indover. Det er tre gode bud, simpelthen. Jeg vil så nøde en name drop. <laughs> så øh, lad os tage en mere. Men så lige tager øh, en kop kaffe, for den, øh, ja, den er sådan lidt kæler, hvad jeg sagde faktisk, synes jeg. Hvad siger du til påstanden om, at dansk hiphop er chauvinistisk? Den kan jeg fuldkommen ret Fuldstændig ligesom, at samfundet er chauvinistisk. Hip hop afspejler samfundet. Musik afspejler samfundet. Popmusik er bedre til at skjule de tendenser, der måtte være problematiske eller øh, uønskede i øh, mainstream holdningen. Fordi man er rigtig god til at øh, få, hvad skal man sige øh, bort de øh, potentielt farlige eller potentielt. Øh, provokerende tendenser inde i solisterne. Så der skriver man ting, som er ufarlige, som alle kan være enige i. George Michael har været homoseksuel hele sit liv. Det nævnte han ikke i Wham!, fordi der var det stadigvæk meget tabuiseret at være homoseksuel. Derfor lavede han kærlighedssange til kvinder. Det kan godt være, han ikke sagde she i teksterne. Jeg var ikke den store Wham!-fan, så det kan jeg ikke lige tjekke. Men selvom han ikke gjorde det, så var det i hvert fald... Kvinder, der var med i Last Christmas video. Så der bortcensurerede han en side af sig selv for at kunne lave et kommercielt udtryk. Og der er nogle andre spilleregler i, øh, i hiphoppen, hvor man på en eller anden måde øh, nægter at censurere sig selv. Og det betyder ikke, at ordvalget øh, dermed bliver korrekt, hvis det øh, støder nogen. Men øh, det er altså på en eller anden måde tættere på gadeplan. Så øh, der er rigtig mange øh, rapper, som, øh, som er nogle drengerøve, og som øh, laver musik til de andre drenge, og så taler man ligesom om kvinder, i stedet for at man taler til kvinder. Og så bliver de jo altså objekter, i stedet for subjekter, og så kommer der sådan nogle øh, nogle tekster ud, og det er selvfølgelig ærgerligt, fordi jeg kunne godt tænke mig, at hiphop var... Øh, en kultur, som var mere 50-50, og som var mere inkluderende, som havde lige så mange kvindelige udøvere, som den havde mandlige udøvere, men der er bare flere drenge, der rapper, end der er kvinder. Drenge vil rap, kvinder vil synge. Der er også mange, mange, mange flere mandlige guitarister end der er kvindelige. Og så er der så meget, vi bokser med. Og Svaret er klart ja. hip er chauvinistisk i fuldstændig samme grad, som øh, samfundet ellers er. Ligesom at alle kvindelige bloggere bliver udsat for de sygeste ting i kommentarfeltet hver eneste gang, de øh, siger noget. Ligegyldigt om de er provokerende eller ej, så får de bare med den helt store mands damphammer med det samme. Og det er noget, som vi som øh, samfund øh, bokser med. Andre steder i verden, der bokser man endnu mere med det. Der er det helt op på lovgivningsplan, at kvinder ikke må køre bil, og kvinder skal gå tre skridt bag ved manden osv. Og, og det har de æder med, med en kamp foran sig omkring øh, at bokse med. Her i Danmark, der har vi ligesom kommet et kæmpe stort, øh, langt skridt hen ad vejen, så at vi på lovgivningsplan er fuldstændig ligelige. Der har kvindekampen sat nogle. Øh, nogle, øh, nogle, fødder ned, som, øh, som, gør, at vi er lige ideelt set, men samtidig så er vi mennesker, der bygger vores udtalelser og vores aktioner på følelser og på usikkerheder, og de er altså langt fra 50-50 eller i vatter eller i vinkel, eller fan man skal kalde det. Det korte svar var ja. Hvad var det bedste ved at arbejde med Nils Havsgaard, spørger Caroline. Jamen, jeg var så heldig at øh, lave en øh, serie på seks programmer øh, sammen med Niels Havsgaard, som handlede om sprog. Og det var da ren optur, fordi øh, den gode Niels ligesom var øh, mit første musikalske idol, faktisk. Han øh, var den eneste i min fars pladesamling, som øh, min far og jeg kunne blive enige om, var geni. Øh, og på den måde så øh, blev jeg introduceret til dansk sproget musik rigtig, rigtig tidligt. Der var Havsgaard, og øh, så var der Dissing. Paul Dissing var også en del af pladesamlingen derhjemme. Alt det andet, det var noget helt forfærdeligt countrymusik, øh, som jeg ikke rigtig kunne, øh, kunne have optog over, og jeg fik aldrig lyst til at tage en kobberhat på. Men øh, Dissing og Havsgård, det var det vildeste. Øh, jeg tror i i programmet, der lykkedes det mig at sige sådan noget kækt i, i starten, at øh, andre børn lyttede til Disco og house, jeg lyttede til Dissing og Havsgård. Så han var sådan mit, øh, mit barndomsidol, faktisk, og det havde jeg da aldrig nogensinde troet, at jeg så faktisk skulle lave øh, så meget sammen med lige præcis ham. Men øh, jeg tror det bedste det var at opleve en øh, ældre herre, og det må jeg godt kalde dig, Niels, du er fyldt 70, en ældre herre, som øh, jeg faktisk øh, for det første kunne øh, identificere mig med og svinge med en til en. Øhm, og ligesom øh, blive mindet om, at øh, hvis man er nysgerrig og åben, så er det fandme ligegyldigt, om du er syv eller om du er 70 fordi så er verden stadigvæk ny for dig, så er den stadigvæk åben øh, for muligheder. At det, der sker for rigtig mange, det er, at man ligesom øh, man regner ting ud, og så holder man op med at regne, hvis det giver nogen mening. Altså, at man øh, har, får nogle erfaringer, og så holder man op med at, at spørge ind til de erfaringer, man har gjort. Hvad er der ved dem? Der er altid øh, et lag mere, der er altid et skridt bagved mere, man kan tage. Så øh, man hører op med at være nysgerrig. Og øh, det er Niels Havsgaard aldrig holdt op med, og derfor skriver han lige så fede sange nu, som han gjorde dengang. Øh, jeg var fem år gammel for øh, mange år siden. Og øh, det var bare fedt at opleve i praksis, øh, at man kan nå et sted hen, hvor man er fuldstændig i ro. Altså hvor øh, man ikke længere sætter spørgsmålstegn ved, om det man har indvendigt, det godt må være i den her verden. Det er den største selvfølge, og det giver en hel masse power og pondus til at og angribe verden og øh, jeg tror også jeg har lært øh, noget om diskussionens kraft hos Niels. det er sådan en af hans pointer øh, at øh, det er meget, meget sjovere at være i stue med nogen man er dybt uenig med end det er at være i stue med nogen hvor alle mener det samme og øh, vores debatkultur har det jo på en eller anden måde lidt mærkeligt i de her år vi er sådan øh, vi skal lære at kommunikere ad nye veje før der mødtes man øh, i forsamlingshuset i den lille by, og så øh, råbte og skreg man af hinanden og øh, af borgmesteren, og så fandt man ud af, om øh, statuen skulle stå der eller der, og øh, skatteprocenten og alle sådan nogle ting. Og nu der foregår det online, og øh, vi har stadigvæk ikke lært at kommunikere online. Vi har ikke lært, hvordan øh, vi på nogen måde ligesom kan øh, sikre os, at diskussioner ikke ryger sprog, øh, af sporet. Og øh, trolling is at an all time high. Øh, og det er jo fordi, at vi på en eller anden måde er bange for konfrontationen. Jeg, har, jeg mener nogle ting, og det jeg mener, det er lige med mig. Hvis du mener det modsatte, så er du det modsatte af mig, og så er vi i krig. Men der er det bare sindssygt fedt at opleve folk, der ikke er bange for at diskutere, og som forstår det her med, at mine meninger er ikke lige med mig. Du må godt mene det modsatte, og så må vi teste vores argumenter. Fordi at argumentere i en kommentar trådet på Facebook, jamen, jeg, jeg kan ikke engang finde ord for det. Det, det er så lidt en-til-en-agtigt i forhold til, hvor konkret det er at diskutere noget face-to-face. -face. Så øh, det, at han øh, ligesom er en advokat for den menneskelige en-til-en-samtale, det var rigtig super fedt at, at, at få lov til at opleve det i virkeligheden. Hvordan forholder jeg mig til grime genren spørger David. Den øh, forholder jeg mig til ved at lytte til den. Jeg synes, den har noget af den energi, som jeg blev forelsket i, øh, da jeg startede med at høre rap. Øh, der var en energi, som øh, var larmende, som var lige på. Øh, der er nogle folk, der var ældre end mig, som var unge, der punk kom frem, som sagde, ja, yeah, jeg kan høre noget af punkens energi i den type hiphop. Og hiphop er mange ting, og hiphop har ændret lyd hundredvis af gange, den muterer, den er en, øh, en mærkelig kameleon fra sæson til sæson, og nogle gange, eller en version af den, som øh, har været meget populær, og som øh, har været den, der ligesom på en eller anden måde har været mest synlig for almindelige mennesker, det har været en, øh, en version, hvor der ikke som ikke nødvendigvis har været særlig energifyldt, og hvis den har været det, så har den været det på sådan en minimalistisk måde, øh, i form af crunk, til dels i form af trap, øh, i form af down south, som, som, kan være enormt energifyldt, men elementerne er... Øh, altså, der har været, det har ofte været lydbilleder uden vildt mange elementer. Det har været en 808 store tromme, der bare ligesom hjerner der lige i mellemkødet, og så to synthesizer lyde, og så er det det. Øh, og man kan larme på mange måder, Public Enemy, Bomb Squad, Dust Brothers og Beastie Boys og så videre larmede på en anden måde. Det var sådan en, en, en mur af lyd, og, og den energi, der var i det, jamen øh, den genfandt jeg, da Drum and Bass kom frem. Og den har jeg genfundet igen, da Grime kom frem. Og øh, jamen øh, altså, om det er Skepta eller hvem fanden det er lige nu, som har den. Det eller Big Nasty, eller fanden, jeg skal nævne, af folk, som, som brager dig ud af med sindssygt meget energi. Øh, var det Crypto var det, uh, Cronen? Hvad fanden var det, de hed dem, der var i pumpehuset øh, for nylig, som var sindssygt, ved det, altså. øh, der, der, der er noget nødsrig i det, som, som kan være forsvundet i uh, kommersiel hiphop. Så på den måde er uh, grime uh, i sin rene form uh, tættere på den uh, hiphop nerve, som, som jeg blev forelsket i sin tid. Hvad kommer der her? Hvordan blev jeg fanget af lejen med ord? Øhm, ja. Det er noget, som, øh, som har været med mig hele mit liv, faktisk. Jeg var fuldstændig normal <laughs> som kid, bortset fra én ting, som jeg ikke selv kan forstå. Men min far har fortalt mig, at jeg har siddet og læst højt for min farfar, inden jeg var fyldt træ. Og øh, jeg har selv børn, som nu er over tre år gamle, jeg sad, da de var den alder, skulle du kunne tage en bog nu og bare ligesom øh, fyre den af? Det kan jeg simpelthen ikke øh, selv forstå, at jeg har kunnet, men, men det har ligesom været sådan en, en super evne, jeg har haft. Jeg har lige sagt, at man godt må skrue op for sine, øh, for sine evner, når man øh, er hiphop og må godt dvæle ved det her faktum, at jeg kunne, der var noget her, jeg kunne, som stort set ingen andre kunne. Så jeg fik altså lynhurtigt øh, optur ved at læse. Du ved, jeg startede med Pixiebøger og Anders Sandblad, ligesom alle andre. Jeg startede bare tidligere, så jeg kom tidligere i gang med at læse øh, drengebøger med Captain Nemo under havet og alle sådan nogle ting. Og, øh, og, og, begyndte også ret tidligt selv at skrive sådan nogle underlige små historier. Og øh, jeg lavede, jeg lavede også tegneserier. Øh, hvor hovedpersonen selvfølgelig hed Superpære Og jeg kom også til at, at gå rundt i byen som seksårig og, og spørge folk om de ikke ville abonnere på Superpære Som så skulle være et månedshæfte Og så kostede det så vist en femmer Og så fik jeg en masse 5 kroner Og så lavede jeg lidt de der blade, det var ikke så godt øh, Så på den måde så har jeg jo meget tidligt ligesom haft optur over at læse og skrive Og så tror jeg bare at, at det ligesom så kom tilbage igen på et senere tidspunkt, altså øh, den optur, man kan få ved at læse Halvfanden øh, Rasmussen Børnerim, eller de her øh, Paul Dissing og Niels Havsgaard-sange, øh, øh, som, som jeg lærte som lille også, at, øh, at det var ligesom først ved rappen, at, at jeg for alvor så øh, musik, hvor at det var teksten, der kom i centrum. Det skulle smelte sammen med musikken, men hvis teksten ikke var fed, hvis den ikke blev leveret med overskud og med kraft og med optur i vokalen, så var det lige meget. Alt det andet musik, jeg havde øh, hørt, du ved, der var popmusikken i radioen, som fangede mig et kort øjeblik, men som jeg så forlod, så var der heavy-musikken, som jeg dyrkede, jeg spillede øh, trommer i et Slayer coverband, og jeg er rigtig, rigtig glad for, at der ikke findes nogen optagelser af øh, min Skeletons of Society, men det var alt sammen musik, hvor teksten ikke var særlig vigtig. Da rap kom, og teksten var vigtig, og jeg fandt ud af, at man kunne gøre det på dansk, og jeg kunne forstå det hele, jamen, så gav det mig ligesom øh, mening. Så det var ligesom rappernes leg med ord, der fangede mig, og det har så måske mindet mig om noget, jeg har øh, haft optur over som helt, helt ung. Eller lille dreng. Så siger Navokolis, måske, beklager, hvis jeg udtaler forkert, har du altid lynhurtigt svar på tiltagene, hvis nogen sender dig en sviner? Nej, det har jeg ikke. Nogle gange så kigger jeg bare lidt bebrejden på dem. Nu kan det være, at det næste spørgsmål så er en, en tilsvining. Hvorfor er du så grim? Så må jeg tage den der. Hvad synes du om brug af autotune i rap -genren? Jamen, øh, jeg synes, øh, autotune er en effekt, som øh, kan bruges kreativt. Og øh, den kan også bruges på en kedelig måde. Ligesom alle andre virkemidler inden for musik. Øh, jeg synes, øh, Sivas er den største eksponent, vi har for den lige nu. Han bruger det virkelig som en stærk effekt, og bruger den til at lyde som en robot, så man på den måde sådan, føler den fremmedgørelse, han snakker om i sine tekster. Det er i hvert fald sådan, jeg tolker det. Og øh, det synes jeg spiller max. Så er der andre. Øh, flere, end du måske tror, inden for popsangeren, der bruger den, uden at du kan høre det. Fordi øh, den oprindelige måde at bruge autotune på, øh, er jo sådan set bare, at du retter toner til, og det har man kunnet gøre i rigtig, rigtig mange år, øh, hvor at, øh, man også har computerprogrammer, der viser dine toner som kurver, øh, og det, så kan du rette de kurver til, så du lige pludselig rammer tonerne rent. Og øh, der er altså rigtig mange øh, pop Sangerinder derude, øh, og sanger også, som er bedre til at have store bryster og vaskebræt, øh, end de er til at ramme tonerne rent. Men øh, det kan også være nemmere at putte folk med vaskebræt og eller store bryster ind i et øh, computerprogram, og så lige rette de der toner til, end det er at have tykke mennesker, der synger helt fantastisk, og smide dem op på et løbebånd, så at de kan være også så lækre, som man jo skal i den her øh, medieliderlige øh, kødkatalog af en musikbranche. Så derfor så har man øh, ligesom øh, valgt den vej rundt. Så det er den autotune, som ingen lægger mærke til. Og øh, jeg elskede øh, Roger Troutman og Sapp og øh, den generation af funk, der, øh, der brugte vo øh, vocoder og, øh, og den type autotune-lignende effekt, hvor man ligesom forvansker stemmen og gør den til et instrument, som øh, var en del af den lyd i funk i 70'erne og starten af 80'erne der kan jeg godt se, at der er nogen, der bruger den her lille knap, øh, man kan trykke ind og, øh, og skrue lidt på på samme effektfulde og personlighedskabende måde. og så er der selvfølgelig rigtig mange, der ligesom bare øh, skjuler, at de egentlig ikke kan synge, øh, men det er også et spørgsmål om tilvænning. altså øh, Drake kan egentlig godt synge, men han bruger alligevel øh, på, øh, han bruger alligevel autotune på nogle ting, og så skaber det en effekt som lyder anderledes, end når han synger rent. Øh, så det er cool. <laughs> Fyr den af. Men det skal ikke være ligesom, øh, doping. At man egentlig ikke kan, og så... Pff, nu kan jeg. Øh, jeg tror, vi er ved at, at være færdige med de øh, 45 minutter, der er allerede gået 45 minutter. Det var da helt sindssygt. Nå, men øh, det var da godt, fordi det var da på alle mulige måder skræmmende og grænseoverskridende og tale øh, uafbrudt til nogen, man ikke kan se. Men, øh, men det lykkedes åbenbart. Så... Øh, Tak til DK4 for muligheden. Tak til alle jer, som skrev herind. Vi ses næste gang.